Det er i dag, mandag morgen, den 17. april 2023. Og vi befinder os her ude i det åbne ved en mindesten, en obelisk, rejst for til minde om Svend Tveskæg, som står omtalt på den her side. De er hans sønner og sønnesønner, som også blev konger i Danmark, eller England, hvis rettere, er også nævnt på de andre sider af stenen. Og hvorfor nu lige ved denne her sten? Og hvorfor lige sådan tidligere om morgenen den 17. april? Jo, fordi det er en mærkedag. Det er nemlig selveste Svend Tveskægs fødselsdag. Og det er ovenikøbet en rund fødselsdag af slagsen. For Svend Tveskæg blev født i 963, altså den 17. april. Og når man ved det så nøjagtigt, så er det nok fordi den 17. april det år var en langfredag. Og den præst, der senere nedskrev beretningen om fødslen, ganske kortfattet, men dog nok til, at vi kan forstå, hvad det drejer sig om. Han har sandsynligvis skulle celebrere messe den dag, for det var jo altså langfredag, så hvorvidt han har fået fødselsbudskabet af den nye kongelige arving før, under eller efter messen, det er sådan set lige meget. Han har jo nok udmærket kunne bide mærke i, også da han mange år senere skrev sin beretning ned, at det var faktisk langfredag, at det skete. Så ikke nok med, at vi har den præcise fødselsdato for Svend Tveskæg, at det er et rundt 1060 års fødselsdato i år, men det er faktisk også den første, og hvad kan vi kalde det, ældste dansker, hvor vi har en præcis fødselsdato overleveret. Og vi nedstammer sandsynligvis stort set alle fra her i Danmark, med få undtagelser fra Svend Tveskæg. Og jeg mener ikke dermed kun alle dem, der via en fin stamtavle kan påvise en eller anden linje tilbage til Svend Tveskæg. Jeg mener også alle os, der ikke kan føre vores aner så langt tilbage gennem kirkebøgerne og lignende. Hvis vi tænker det rent slægtsmæssigt og genealogisk, så er det næsten 100% sikkert, at Svend er stamfar til stort set alle sammen. Nå, fødselaren skal selvfølgelig heller ikke helt glemmes. Det er fint, der er kommet lidt lys på stenen. Svend står her. Svend Tveskæg. Denne her obelisk er sat i 1700-tallet, så det er lidt gammeldags sprog. Og han var konge i Danmark og konge i England. Fordi han forjog kong Ethelred af England og selv blev konge. Og et billede af fødselaren. Jeg har taget en roman med. Ikke fordi jeg skal gøre sådan set reklame for romanen eller forfatteren. Men det viser jo bare, at vi ikke har glemt Svend selv i vores tid. Så her er en roman om Svend Tveskæg, hvor vi også ser hans kontrafej. Så stort tillykke til vores forfar, Svend Tveskæg, på hans 1060 års fødselsdag. Så gammel blev han naturligvis ikke. Han døde som 50-årig, få måneder før han ville have fyldt 51, efter at have været engelsk konge fra 1013 til 14. Det lyder måske af sådan en periode af en vis varighed, men det var altså mindre end 2 måneder, for det var i slutningen af december 2013, han blev konge af England, og det var i begyndelsen af februar 2014, han døde. Så det blev et kort bekendtskab på den engelske trone. Selvom han havde mange gode planer og intentioner for sit nyt kongerige, og skulle administrere og planlægge osv.,
så kom naturen altså i vejen for alle disse tanker. Men et stort tillykke til vores forfar, og nu vil jeg drage videre til andre steder, hvor man også kan mindes Svend på denne dag.